Nogen de bekymrer sig om dyrs velfærd. Derfor så køber de kun animalske produkter fra velfærdsgårde, steder hvor de ved, at dyrene de har haft et godt liv, og hvor de ikke føler smerte, da de bliver slagtet. Af den her undskyldning, jeg køber kun kød, der er økologisk, har dyrenes beskyttelses velfærdsmærket eller er fritgående, at det er det en moralsk begrundelse for så ikke at leve vegansk. Sagen det er, at når vi tager en høne fra et trængt bur, og så sætter hende ind i en overfyldt lade, så gør vi faktisk meget lidt for, at hun får det bedre. De her markater som fritgående eller høj dyrevelfærd eller human slagtet, de viser altså ikke den faktiske behandling af dyrene. De er der egentlig blot for, at vi forbrugere vi kan lette vores samvittighed. Markaterne de gør meget let for reel lettelse for de dyr, der stadig udnyttes, der stadig lider og som stadig ender med at blive dræbt efter at udlede en brøkdel af deres naturlige liv. De her vendinger, såsom human slagtning, det er totale modsætninger. Ordet human det betyder at udvise medfølelse eller gavmildhed. Og hvordan kan vi udvise medfølelse eller gavmildhed, eller humant tage livet fra et dyr, der ikke har lysten til at dø, uden nogen grund? Den eneste humane måde at dræbe et dyr, det er ved slet ikke at dræbe det til at starte med. Den eneste humane måde at udnytte et dyr, det er ved slet ikke at udnytte dem. De eneste glade kyllinger, det er dem, der lever deres liv i ægte frihed, det er altså ikke fritgående i en lade med tusinder af andre kyllinger. Det som vi må forstå, det er, at der ikke er en rigtig måde at gøre en forkert ting på. Og at udnytte hjælpeløse dyr på nogen som helst måde, det er altid forkert, uanset hvordan vi gør det. Lad os lige prøve at tage et kig på de her fritgående høns som et eksempel. Fritgående, det er sådan et simpelt markedsføringskoncept. Det er et falsk dække over, at de her dyr, de lider i stort omfang, og jeg har set det med mine egne øjne. Vi har dokumenteret det, både ved friland og ved fritgående, og det skal nok komme her på siden. Men det er vigtigt, at de her videoer de ikke bliver anmeldt for at have stødende indhold, som vi kæmper lidt med i vores andre videoer. Jeg har endnu ikke været et sted, hvor jeg kunne opholde mig uden ekstrem frustration og smerte i mit hjerte over forholdene, som de dyr har de levet under. Det er vigtigt, at du forstår, at det her det er normalen. Dyrmishandling det er normal praksis, og der tages absolut intet hensyn til dyrene. Du kan ikke leve som moralsk korrekt spiser af dyreprodukter. Måske i din egen optik, men din opfattelse af din adfærd, den gør absolut intet for de dyr, som lider på grund af den. Jeg plejede selv at købe æg fra fritgående høns, inden jeg stoppede med at købe dyreprodukter. Det gjorde man den tro, at de her høns de levede godt og havde et lykkeligt og meningsfyldt liv. Men virkeligheden den er altså fuldstændig modsat for fritgående høns. For det første så dræber vi uden undtagelse alle handkyllinger i æggeindustrien på deres første dag. Jeg vil sige, at det i sig selv er slemt nok, men også de resterende høns de bliver blændet, når de er udmattet og udtjente efter maksimalt halvandet år, hvilket er cirka en tiende del af deres naturlige liv. De her lader de er overfyldte. Mange af dyrene de kommer aldrig til at se naturlig lys eller trække frisk luft. Faktisk så holder vi ofte 10.000 høns i en enkelt lade ved fritgående høns. Det lyder ikke som fritgående i mine ører, og tro mig, når jeg siger, at det er et forfærdeligt syn. Lad os også tage et kig på de glade køer eller glade mælk, som bliver markedsført. Er en ko glad, når den bliver tvangsinsemineret? Er en nybagt ko eller en nybagt mor glad, når hendes kalv bliver taget fra hende få timer efter fødslen på en økologisk gård? Er hun glad, når hun bliver frastjålet, hvad hun egentlig producerer til sit barn, altså mælken? er hun glad, når hun bliver skubbet op på lastbilen og ender i slagterhuset stadig som et meget ungt dyr på den økologiske farm. Er hun glad, når boldpistolen den presses mod hendes pande og kniven mod hendes trup? Tag ikke fejl. Der er ingen glæde i mælk. Der er ingen glæde i æg, og der er ingen glæde i systematisk udnyttelse af dyr. I det øjeblik, vi misbruger og udnytter, så kan det ikke moralsk forsvares. Alle de her dyr de vil have frihed. Ægte frihed. Ikke fritgående. Ikke på græs et par måneder om året, men frie til at leve deres liv uden frygten for menneskeskabt smerte, lidelse og slagning, når de i naturens øjne stadig er børn. En ting, der undrer mig, det er, når vi er imod hundekødsfestivalen i julen, så er der ikke nogen, der har som mål, at hunde bare skal have bedre forhold eller have det bedre. Vi påstår ikke, at det er fint at dræbe hunden, når blot de har været i et større bur, eller hvis de bliver dræbt på en human måde. Vi siger, at udnyttelsen af hunde og katte i situationer som julen, det er helt forkert, og det bør stoppe nu. En lang række vestlige politikere de vil endda sanktionere Kina for at dræbe hunde og katte. Der er ingen mænder eller visser. Udnyttelsen og drab på hunde er forkert, umoralsk og kan ikke retfærdiggøres. Nu spørger jeg så dig. Hvis Labradorbøffen til julen, den havde dyrenes beskyttelses velfærdsmærke, ville du så respektere festivalen? Hvis den blændede pudel nemmer var fritgående i et rum med tusind andre hunde, ville det så være okay for dig? Hvis de her hunde de blev taget til et dansk slagtehus og blev dræbt på samme måde, som vi dræber køer og grise i det her land, ville det så blive acceptabelt i dine øjne? Grunden til, at virksomhederne de bruger den her markedsføring og de her mærker, det er for at gøre os medvillige til de systemer og de industrier, som vi normalt vil være frastødt af. De fleste af os, vi hedder de ting, som vi gør mod dyr. Vi ser det som frastødende, og derfor så kører vi produkter, der er mærket med fritgående eller velfærd. Det eneste, vi behøver at forstå, det er, at markedet det ikke betyder specielt meget for dyret. De føler alle smerte, og de lider, uanset systemet, der udnytter dem. Og lige meget hvad, så dræber vi dem, mens de er børn. Så tillykke med, at du har givet dem en lidt bedre barndom, hvis det overhovedet er tilfældet. Igen så må jeg sige, at hvis du har nogen som helst afskygning af medfølelse for dyr i dig, så er du nødt til at leve uden brugen af dyreprodukter.